I forhold til Pinex, jeg lige gav dig, kan anvendes, ikke også? Ja. Og det, som du siger, det er sådan... Hej, hej. Det er den, når man er i tabletbehandling. Jo. Det er jo så i mere end 5 dage kan det udelukkende bare forsvinde. Det er sådan helt ude i, men altså jeg synes, du skal have den, fordi du er i behandling og får altså, så måske tabletter senere hen. Så kan du tage den. Se, kan du se? Se. Ja, der vil Jeg ikke, jeg skal blive ved med at tage dem. Jeg har bare ham en. Er hun sød? Ja. Men altså, så skal du virkelig, Sí, mira, vamos a ver cómo se ve la bebé. men nu har du i hvert fald, du er ikke i tvivl om, at det er noget, du godt kan få. Tusind tak. Velbekomme. Ahí está la bebé. Y ahí está Isabel, con su corazón. Y ahí está mamá. Ahí está Tita. Ahí está Susi. Ahí está la bebé. Aquí está papá también. I got chicken. I got chicken. La bebé. No. De Josefina, ¿verdad? Y la bebé. Son todos sus Så skal man corazones. lige sådan lidt længere ned, ellers så kan man ikke se den. Kom ind. Nå. Du skal tage lidt ned af, ikke? Så kan man ikke se babyen. Sådan. Det er søster. Jeg glemte lige kameraet, Natasha. Ikke? Så tænkte jeg, sagde jeg til far, før vi kører op, så ville jeg køre omkring manden. Ja. Og så blev det så sent, og så tænkte jeg, vi kører altså ikke omkring manden nu, fordi De kan også få billeder af os. No. No, pero no la uso. Og du skal ikke røre. Og Josefine. Store, Nu skal vi snart åbne gaver. Jo. Vil du gerne åbne gaver? 4 generaciones. Vil du sige det ved siden af Natasha? Susi. Mig? Ja, far, kan du ikke sådan komme her og stå bagved? Kan du få far? Så har vi 4 generationer. Ja, men så kan du gøre sådan noget. 3. Det var video. Prøv at komme herind. Jeg fik at vide, hende der kørte Josefine hjem. Hun sagde, nej, Josefine. 4 generationer. Jeg stemmer fuldstændig. Og den måde, du står på, det er lige sådan, som det tager sig står på. Nå? Jeg ser på, kig ind til på papa. Jeg siger hej hej, papa. Hej, hej. Okay, nok. Hvor filmer du? Det er lørdag den 27. oktober. Hvor behøver du også lige præcis fortælle det? Ja, så vores lille pige er 3 dage gammel. Det er meget sjovt at vide engang. Hun bliver så sulten. Jeg kunne se din hånd. Okay. Jeg er sulten. Sabrina, jeg kan ikke sige nej til en udfordring. Du forstår det ikke? Lad os komme i gang. Bare giv mig dit bedste skud. Hvor hun sidder sådan her. Præcis, man. Ja.